I dag vil jeg lave lidt begynde på det, så det gør jeg. Det her bliver så også den første video på kanalen, og der vil selvfølgelig også være et kreativt map, hvor jeg har bygget noget. Men lige til at starte med, er jeg ikke blevet færdig med det nu. Jeg vil selvfølgelig også lave tutorials og alle de små ting, der skal bruges. Ja. Men de første par bliver måske ikke så lang tid, men ja, jeg regner også 10 minutters tid. Men jeg skal da finde et navn til den her, så i mellemtiden vil jeg bare tænke, snakke, kede. Nej, det vidste jeg ikke. Og der vil ikke bare være single player, men der vil også være sammen med andre. Og så vil jeg snakke med dem over Skype. Og ja. Men hvad skulle den hedde? Den kunne hedde... Nej, jeg ved det ikke. Digital. Ja. Jeg vil også lave noget mining off-camp. Og til dem, der ikke ved, hvad off-camp er, så er det uden at jeg filmer. Men jeg selvfølgelig at gå ned og mine. Men for det meste vil jeg ligesom optage. Jeg miner meget off-camp og sådan. Og hvis jeg hugger træ, kan du finde sted, hvor jeg kan bo. Fordi jeg tror, jeg finder sted på. Jeg må lige bære med at snøfter, jeg er lidt for kød. Men det er jeg selv nogle gange, så bare dumt. Ja. Men der er nok redigeres lidt i den her video. En del. Nej, det ved jeg ikke. Altså, det skal I tage. Jeg gør så det passer mig. Ja. Hvad fanden er det? Birktræ, mere birk. Hvorfor du gør det? Jeg kunne også lade være. Den har ikke en loaded world, det er lidt nu. Det er fordi det er helt nyt. Jeg har slet ikke lavet noget på det overhovedet. Det kan jeg bygge. Nej. Det skal hedde sugar. Gravel.
Jeg skal da bygge et kæmpe birtræ for mig. Det er da flot. Så er der indrammet birketræ. Ja, nu bygger jeg. Det falder også værd. Det skal blive lidt tørst, så jeg hovedet. Ja, nu skal jeg blive lidt tørst. Og så er jeg nok noget færdigt. Det kunne være, jeg skulle bygge lidt i bjerget. Bygge sådan her. Og så når jeg får ressourcer til det, så bygge en elevator. Ja, det var meget nice. Det er jeg der. Og så bygger jeg mit hus her. Nej, ikke der. Jeg bygger mit hus i bjerget. Ja, det var jeg godt til at bygge. Jeg er i hvert fald gået i gang med at bygge. Sikke flot. Det er et flot landskab. Jeg vender lige lidt. Ja. Men så tror jeg også, det er det for den der. Så vil jeg hugge det træet færdigt. Og så, ja. Og så vil jeg sige det sådan her, at jeg simpelthen smutter. Vi ses. Ha' det så godt. Ha' det godt til næste gang.